Hej. Okay, så i dag kommer det til at handle om... Så vi kommer til at snakke om lidt forskellige ting i dag. Nummer 1. Bins, hun sagde i sin forrige video, at jeg har valgt at dedikere mit liv til arbejdsmarkedet, og at jeg kører på gamle rutiner. Lad os lige opklare en enkelt ting i forhold til det. Jeg har kun været uddannet under et år. Ergo, så kører jeg nok ikke på gamle rutiner. Og jeg har en ret opdateret viden. Så bam, in your face, Bins. Nummer 2. Bins, hun snakkede om bloggere i sidste video. Og i forhold til det, der er der en anden ting, jeg gerne vil snakke om. Og det er like-huntere. Vi må indrømme, at vi hader dem alle sammen. Folk, der tagger alting hele tiden med hver eneste lille ting, som det billede, de har postet, eller den blog, de har skrevet om, eller deres Facebook-status. Hver eneste lille ting, som det kunne have noget at gøre med, det får lige et tag. Fordi alle skal se det jo. Personligt, så er det mest på Instagram, at jeg ser de her like-hunters. Der er endda hashtags, som hedder like for like og follow for follow, shoutout for shoutout. Pis mig i øret, altså. Det driver mig til vanvid nogle gange. Men når det så er sagt, så må jeg også indrømme. Jeg gør det også selv. En gang imellem, så smider jeg lige et ekstra tag på et Instagram-billede, hvor der står love, eller sommer, eller ofte books, hvis ikke I havde opdaget det. Og det er jo et eller andet sted for at få flere folk til at se ens billede, og forhåbentlig lige give det et like. Så et eller andet sted, så er vi nok alle sammen lidt like-hunters. Men sådan er det bare i det samfund, vi lever i. Alting handler om selvpromovering, og det er sgu svært at slippe udenom, det må jeg indrømme. Og hvis vi skal være helt ærlige, hvad fanden handler den her YouTube-kanal så om? Ja. Så min pointe er nok, vi er alle sammen nogle dobbeltmoralske røvhuller. So be it. Den tredje og sidste ting, det er, hvis ikke at I har, hvad jeg kalder hjemmetøj, så få det nu. Ligesom man har hjemmesko, så have noget tøj, som kun er til hjemmebrug. Det er det bedste i verden. Nu skal jeg vise jer hvorfor. Se lige de her natbukser. Er de ikke bare det bedste, I nogensinde har set? Og de er super bløde. Det var hvad jeg havde på tapetet i dag. Så for nu vil jeg bare sige ses.